op for tredje gang. Jeg har gjort det 2 gange før. Det er gået rigtig godt, og så er det gået mindre godt. Det jeg vidste, det var, at jeg skulle arbejde med mit selvbillede, og jeg nok havde brug for at værne mere om mig selv, og det er nok der, jeg er gået galt tidligere. Jeg har fået styrket mit selvbillede, men det er kun toppen af isbjerget. Det, der så er kommet med mere, jamen det er, at mirakler sker på næsten daglig basis, og på måder, som jeg slet ikke havde forudset eller kunne tænke mig til. Det at få så store mål, som er skræmmende i starten, baseret på Anders' tillid til mig som deltager, og nu har jeg taget ejerskab på den del. Så den fremdrift og den tro på fremtiden, på mulighederne, på succesen, på glæden, det er helt klart været nok det største, jeg har taget med indtil nu. Vi har mødt med dem, der skulle sætte penge i vores firma i dag, og det blev meget konkret. For et år siden var jeg jo ansat i et firma, der gik konkurs, så det her det er mindre end et år siden, vi stiftede firmaet. De ville købe halvdelen for 10 millioner, og så vil de give os nogle kreditrammer, så vi kan beholde de solceller, vi laver. Op til 0,5 milliard kan vi beholde på egen bøger. Så vi går sådan fra overlevelsesmode til, at nu er vi et rigtigt firma på 11 måneder. Så det er svært at tro, at så meget er sket på så kort tid, men det er det. Communityet har betydet, at jeg har tør stole på mig selv mere, for jeg har jo kunne se andre kæmpe og lykkes, og jeg har kunnet dele også ting, som jeg ikke har ville dele med min familie og venner, men trygt har kunne dele i det. Så jeg har jo åbnet op for ting, som jeg ikke har fortalt andre før. Den tryghed, den har jeg ikke i mit liv fundet andre steder. Det der, at man er sammen med nogen, som tænker på samme måde og tør tænke ud af boksen, gør også, at jeg tør holde fast i den udvikling, der er. I 2021, der var jeg afsted med min forretning, hvor jeg synes, at jeg var kørt fast. Det gik super godt. Jeg havde en fysisk klinik. Jeg var nærmest fuldt booket. På det tidspunkt, der ønskede jeg, at der skulle ske noget mere. Jeg synes, jeg havde potentiale til mere. Jeg ville godt gå fra at arbejde 1 til 1, og så arbejde 1 til mange. Så det var, jeg synes, jeg var lidt stokt og ville gerne udvikle mig. Jeg er fuldstændig begravet i 1 til 1 sessioner. Og det var jo faktisk også skønt, men det drænede mig også fuldstændig. Jeg så hjemmefra tidligere om morgenen og kom hjem sent om aftenen, og havde måske en 5-6-7 klienter hver evig eneste dag. I dag er det sådan, at jeg har fået hjælp til at gå over mere og mere til at arbejde 1 til flere, og har opdaget, at jeg kan lide at arbejde 1 til flere. Så nu underviser jeg måske 2 gange om ugen om aftenen. Det er meget lettere og meget mere lystbetonet i dag, og i øvrigt også en rigtig stor fordobling af min omsætning, som tillader mig, at det hele bare er lidt nemmere og lidt sjovere. Jeg synes, jeg har fået nogle redskaber og blevet udfordret på en måde, som gør, at jeg kan arbejde med mig selv, og at jeg kan kontinuerligt bevæge mig hen imod nogle mål, som gør, at jeg synes, at det er fantastisk. Altså, jeg er 62 år nu. Jeg har måske 6-7-8 år tilbage på arbejdsmarkedet, og det skal virkelig gerne være gode år, så jeg kan være stolt af min virksomhed og være stolt af det arbejde, jeg gør for at hjælpe andre, jeg ikke har haft råd til at være. Det her begreb med at være, som Anders også samtidig siger, fat and happy, det var mig. Og det er bare meget hyggeligt, men ikke særlig udfordrende sted at være. Jeg vil langt til at være et sted, hvor jeg kontinuerligt udvikler min forretning, og altså udvikler mig personligt og arbejder for at opnå nogle mål. Jeg var kæmpe stor tilfredsstillelse at kunne arbejde hen imod et mål, frem for bare at være vedligeholdende. Fordi som der også er nogen, der siger, hvis du ikke er under udvikling, så er du faktisk under afvikling. Og det har jeg ikke lyst til, det er jeg ikke klar til. Når jeg taler med folk, så er der mange, der er sådan lidt undrende over for, hvorfor jeg har lyst til at skulle opnå de her mål, og har jeg ikke nok, som jeg har dem. Det, som folk ikke forstår, det er, at man sætter et mål og arbejder på det, for at udvikle sig personligt. Det har intet med målet at gøre, men det er et spørgsmål om at træde ud i vækst og være den bedste udgave af sig selv til enhver tid, og kunne være mere for sine medmennesker og sin familie, og give noget tilbage til samfundet. Nu kommer det til at blive virkelig højdragende, men jeg mener det faktisk, at det er et værdigt mål at arbejde efter. Hvis du drømmer om mere, og ikke rigtig ved, hvad vej du skal vente dig, jamen så tag dig og start med at lytte til Anders, fordi han ved, hvad det handler om.
er vi live. Velkommen til dag 1, altså, hvor det er skønt, at du er med i vores Business Accelerator Challenge. Den her challenge er lidt speciel i forhold til det, vi har afholdt førhen, og det vil du finde ud af undervejs, hvis du er helt ny. Velkommen til alle sammen, hvor er det skønt at se. Han er med, Hedda er med, og Maside, jeg håber, jeg udtaler dit navn rigtigt. Maside, velkommen til. Dejligt at have dig med fra København. Det er så godt. Og der er flere, der logger på nu, kan jeg se. Det er så godt. Velkommen alle sammen. I er det helt rigtige sted til dem, der stadigvæk tvivler lidt på det. Kunne se i chatten, så er du med, og du er med live. Hej Gitte, godt at se dig. Jeg glæder mig også over at have dig med, og jeg glæder mig til resten af ugen, fordi man ved aldrig, hvad der kommer igennem i løbet af ugen. Det bliver som altid super godt, når vi har tillid til det. Hej Pernille, velkommen til fra Tikøb. Der kommer lidt til køb på min danske geografi, men godt at have dig med. Karin Nielsen, skønt at have dig med os. Velkommen til. Du er her formentlig, fordi du er, og lad mig vide i chatten, hvis det her beskriver dig. Du er her, fordi du er iværksætter, eller måske ønsker at blive det. Du er her, fordi du har et, mener du selv, værdigt produkt, god service, dejlig ydelse, men du er ikke tydelig nok. Lad mig vide, hvis du er med, fordi du ved, du er god til det, du laver, men af en eller anden underlig årsag, så køber folk ikke dine produkter og dine services. Du er måske her, fordi du vil elske mere frihed, men føler, du sidder lidt fast i det. Det kan også være, at du er med her, fordi du ved, der er plads til forbedring i forhold til dit mindset og din virksomhed. Hvis ovenstående beskriver dig, så lad mig lige se din yndlings-emoji i chatten. Og tak for det, Maside. Jeg er glad for, at du lige kunne korrigere mig der i forhold til dit navn. Super godt. Hej Elsa. Glad for at se, at det resonerer. Og Linda er med fra Rom. Jamen, hvor er det skønt. Elsker, at du får arbejdet med dig selv, Linda, under ferien. Dejligt. Tikøb er en del af Helsingør. Tak for den, Pernille. Super godt. Så der kommer nogle emojis igennem chatten, og jeg helt sikkert siger out. Så hvis ovenstående beskriver dig, så lad mig det lige vide. Og du skal, til dig der er ny, jeg vil bede dig om at engagere dig i chatten, ikke for min skyld, for din egen skyld, hele vejen igennem ugen. Fordi sandheden er, jo mere du lænder dig ind og tilkendegiver, skriver, delagtiggør dig selv i, jamen jo mere får du cementeret over for dig selv og din egen underbevidsthed. Det vil sige, jo mere lærer du. Vi lærer ingenting ved at samle på information. Vi lærer først noget, når vi har modtaget information, integreret information, handlet på information, og så forandret et resultat. Feedback tilbage fra den forandring i resultat tilbage til sanserne er læring. Alt andet er blot at huske ting. Så mit mål for dig er, at du bryder ud af den her illusion om viden så hurtigt som muligt, så vi kan begynde at integrere nogle nye ting, så din identitet i løbet af ugen skifter. Så hvis det her giver mening, lad mig da lige se i chatten. Så godt, Hedda. Godt at se. Det er den helt rigtige tilgang. Super godt. Det er jeg glad for, du er enig i. Og det var Mikkel, der skrev. Så godt. Hej Eva. Tina er også med. Jane, godt at se dig. Det er nemlig den rigtige tilgang efter min mening. Også efter at arbejde med tusindvis af mennesker, så kan jeg jo godt se, hvad det er, der gør forskellen, og hvad det er, der ikke gør. Så de fleste mennesker tror, at de resultater, de ønsker, er langt væk. Det er de ikke. Dine ønskede resultater er nok kun et skift væk i din tilgang, måske et nyt perspektiv væk. Dine ønskede resultater er måske kun en beslutning væk. De er måske kun et øjebliks klarhed væk. Måske er dine resultater kun et bevidsthedsniveau væk, altså. Og det øjeblik kan bogstaveligt talt opstå for dig i den her uge, når du lænder dig ind og delagtiggør dig selv. Så hvis du er her i dag, og du er mødt op, og du fortsætter med at møde op, selv hvis mandagen har været lidt kaotisk, og du er kommet lidt galt ud af sengen, eller har fået den forkerte fod ud af sengen, hedder det, irriterende til morgen, så betyder det, at du ikke har givet op. Du er her. Du er ikke bagud. Du er præcis lige, hvor du skal være, fordi det skift, som du er kommet her for, det er tilgængeligt også for dig lige her, lige nu. Så mit mål for dig med den her uge, det er ikke at få dig til at vide mere. De iværksættere, de ledere, de selvstændige, som skaber kvantespring i morgen, det er ikke dem, der har lært at bruge ChatGPT rigtigt. Nej, det er dem, som løfter deres bevidsthed og omfavner og udvikler deres følelsesmæssige intelligens noget mere. Så hele ugen igennem vil du opleve, at det er på det plan, vi arbejder. For at hjælpe dig med at skifte din identitet, for at blive til en anden person, sådan så dine vaner ændrer sig, og dermed din adfærd, og dermed dine resultater. Okay? Og for at du har fået resultater, eller for at du får resultater, du ikke har fået før, så vil jeg hele tiden og kontinuerligt invitere dig til at måske gøre nogle ting, du ikke har gjort før.
Så du vil også opleve meget af det, vi kommer til at beskæftige os med, vil være ulogisk for dit sind. God coaching, når det er rigtig godt, er ulogisk, fordi havde det været logisk for dig, havde du allerede gjort det. Okay, så jeg håber, det her giver mening. Lad mig det lige vide i chatten, hvis det gør. Senere jeg taler om det, der er sådan lidt, det er interessant, fordi nu har vi jo, den her challenge er anderledes, som jeg har sagt før. Vi har haft super gode resultater på virksomhedsfronten, og der er flere der har spurgt os, Anders, hvad er det, I har gjort for at få de resultater? Og det var faktisk derfor, vi besluttede os for at sætte den challenge op. Så den er lidt anderledes den her gang, og det er sådan, observerer, det er også virksomhedsejere. Vi er typisk sådan lidt mere tilbagelænet, lidt mere observerende. Vi delagtiggør os ikke helt så hurtigt, som vi måske kunne gøre. Men jeg vil invitere dig til at gøre det, fordi det er det, der kommer til at give dig dine ønskede resultater. Det er helt sikkert. Så i dag, det handler om episode 1, handler det om, hvordan du kan nå dit værdige kvantespringsmål, så du kan begynde at leve den frihed, som du drømmer om. Der er ikke nogen her, som ønsker, at når vi når til enden af vejen, at vi så siger, jeg ville have elsket at arbejde lidt hårdere den her onsdag aften tilbage i 1900. Altså, det var ingen af os, der siger. Vi når til enden af vejen, og formentlig så tænker vi nok, hvorfor vi ikke brugte mere tid med dem, vi elskede. Hvorfor vi ikke skabte mere frihed for os selv og vores familie og dem, vi holder af. Det er det, vi kommer til at arbejde med. Du kommer til at lære at forstå dit sind på et dybere plan. Og i dag kommer vi også til at fokusere på nogle af de her psykologiske skift, som er absolut essentielle underbevidst, at vi foretager for at få bedre resultater. Du vil også modtage formularen for den her kvantesprings målsætning, og du vil også forstå, hvad der skal til for at nå dit mål. Og inden vi runder af, så tager vi en spørgsmål- og svar-session med Signe fra vores team og undertegnet, hvor vi stiller skarpt på de ting, der er kommet igennem i chatten. Så hvis du sidder med noget undervejs, og du tænker, det her giver ikke mening, Anders, eller jeg kunne godt tænke dig lige, at du uddyber det her, så skriv det i chatten. Vi tager det med til sidst, så hun skal nok opsummere, inden vi runder af, og så tager vi en dialog omkring det. Alright, en lille afstemning for, at jeg får en bedre forståelse af, hvem der er med i dag. Skriv lige et i chatten, hvis du er helt ny til det her. Hvis det er første gang, du er med, så skriv lige et i chatten. Hvis du har været her før, og du har været med i en challenge før, eller er i et program hos os, eller noget andet, så skriv lige 2. For jeg får en bedre forståelse af sådan en fordeling, hvor meget vi skal ind på af forskellige karakterer i materialet. Altså, som jeg også sagde før, det her er ikke noget, vi sådan forbereder og skriver 14 år i forvejen. Altså, det er meget intuitivt fra dag til dag i forhold til, hvad der er mest behov for. Så det er også derfor, det er vigtigt, at du lænder dig ind. Så 1, hvis du er helt ny, og 2, hvis du har været med før. Alright, Frank er med for første gang. Godt at se dig, Frank. Tjerti er også med for første gang. Det er Jørgen også. Anne Dorte har været før. Det har Maria og Susanne også. Godt at se. Så lidt en blanding. Nikolas er også ny, kan jeg se. Virkelig godt. Eva har været med før. Alright. Så lidt en blanding. Jeg vil sige måske sådan 30% helt nye. 70% har været her før. Det er super godt. Eller måske lidt tættere på 50% faktisk. Alright. Super. Tak for det. Og jeg læser alle kommentarer. Jeg går tilbage og ser det hele igennem fra dag til dag. For de ting, der kommer op undervejs, vil jeg sikre mig, at vi får i talesat på bedst mulig måde. Alright? Så det er også derfor, at det er vigtigt for mig, at du lænder dig ind. Vi har live gæster med den her gang, og det er mennesker, som deler deres resultater. For eksempel i morgen har vi en vidunderlig sjæl med, Mark, som har været en del af vores community nu i nogle måneder. Og jeg mener, han omsat for, jeg tror det var 700.000 eller sådan noget, i de første par måneder, efter han begyndte at arbejde med det her. Det er super inspirerende. Ham har vi med i morgen aften, og ham kommer du til at høre fra direkte. Og jeg vil også sige igen, det er interaktivt, og jeg bruger min iPad. Det er ikke statiske slides, som er forberedt igen 14 år i forvejen. Altså jeg tager de ting op, som jeg føler er relevante i nuet. Og jeg kommer også ud fra, at der er relativt mange nye med, så vil jeg lige hurtigt bruge et par minutter på at dele min historie til dig, der er helt ny. Den er relevant i den kontekst, at der er en kontrast i den historie. Så jeg deler ikke historien for, at du skal sige, hvor det godt gået, Anders. Det brugte jeg 20 år på i underholdningsbranchen, og det var bare for at bygge et falsk form for ego op. Det er de dage over. Når jeg deler min historie for at illustrere en kontrast, som indfandt sig. Og jeg ved, hvis jeg kan skabe den kontrast, så kan alle på den her planet med 2 funktionelle hjerneneuroner gøre det. Altså, jeg er ikke den smarteste i klassen, har aldrig været det. Jeg fik typisk de værste karakterer i klassen faktisk. Men jeg blev god til at lære fra mennesker, som havde skabt kvantespringsresultater. Jeg flød Danmark i 2006 i et forsøg på at genopfinde mig selv. Jeg var nået til et plateau i min karriere sammen med min tidligere businesspartner. Jeg var blevet til en version af mig selv, jeg absolut ikke holdt af. Så i et forsøg på at genopfinde mig selv, hoppede jeg på en envejsbillet her til USA. Jeg havde ikke andet end 2 kufferter med mig at spille kort, da jeg ankom. Det her at spille kort var den sidste repræsentation fra underholdningsbranchen, dengang der optrådte med magi. Så jeg byggede min karriere op igen herover som en professionel illusionist. Jeg optrådte over hele verden, producerede shows for nogle af verdens største krydstogtskibsrederier og på nogle af de største scener og tv.
Men bag kulissen oplevede jeg enorm udbrændthed og crashede fuldstændig med binyretræthed og hormonubalance og alt muligt andet. Grundlæggende et personligt sammenbrud, som tvang mig til at stoppe det hele og gentænke alt. Og det var dengang en af mine venner gav mig bogen Din underbevidstheds skjulte kræfter, og den handlede om sindet. Det var første gang, jeg læste om mig selv og mit sind, og hvordan mit sind fungerer. Og det tændte en gnist i mig, og det skabte en fuldkommen transformation, altså, som jeg selvfølgelig har brugt hidtil til i dag, men har også allieret mig med nogle af de bedste inden for personlig udvikling på den rejse. Dengang, da jeg crashede og læste den her bog, stillede jeg mig selv spørgsmål, hvad vil jeg absolut elske resten af mit liv? Og det var at bringe nogle af de koncepter, jeg havde studeret inden for personlig udvikling, sammen med underholdning. Skabe et nyt koncept, bringe det ud i verden. Og jeg sagde samtidig, at jeg vil arbejde med den bedste i verden inden for personlig udvikling. Så jeg tiltrak Bob Proctor ind i mit liv, og han var anerkendt dengang som en af de førende i verden inden for personlig udvikling og menneskelig potentiale. Han havde hjulpet millioner af mennesker. Han og jeg blev gode venner. Vi skabte et program sammen. Han hjalp mig med at etablere Real Magic Live, vores live seminar. Og vi skabte sågar et program sammen, vores Secret to Real Magic program. Nogle af jer har været med i det program her også. Vi har sidenhen på ganske få år skabt en omsætning på 12 millioner US dollars, eller det svarer til omkring 100 millioner danske kroner. Vigtigst af alt har vi hjulpet over 10.000 mennesker via vores live events, vores workshops, vores foredrag, vores coachingprogrammer, til at lede bedre, rigere og mere fyldestgørende liv. Og jeg har dedikeret resten af mit liv til at hjælpe ambitiøse mennesker, ligesom dig selv, iværksættere og ledere med at bryde de her mentale illusioner, til lederskab over deres eget liv og manifestere ekstraordinære resultater. Så det var den korte version af historien. Men som jeg nævnte før, vi har flere og flere virksomhedsejere, der er kommet til os og spurgt, Anders, hvordan kan det være, at du kunne gå fra 0, bogstaveligt talt minus faktisk, begravet i gæld, til over 10 millioner dollars i omsætning på relativt kort tid? Fordi jeg har arbejdet med mit mindset, og jeg har arbejdet med nogle af de bedste i verden, som arbejdede med deres mindset og underviste i arbejdet med mindset. Så med andre ord, Anders tager sin egen medicin efter bedste evne. Jeg møder mange i den her verden i dag, som har travlt med at snakke om det, og de er blevet gode til at snakke om det. Men det er jo ikke alle, der har de resultater, de rent faktisk prøver at hjælpe andre med at opnå, og det mener jeg selv er dybt uetisk. Så i takt med, at vi kommer i gang her, er der lige 2 elefanter, vi skal have ud af lokalet. 1. Virker det, Anders siger? Jeg vil opfordre dig til at prøve det af, indtil du finder ud af, at jeg lyver eller ikke ved, hvad jeg snakker om. Jeg lyver aldrig, og jeg ved, hvad jeg snakker om. Vi har hjulpet over 10.000 klienter. Jeg har produkt af mit eget produkt. Jeg kommer aldrig til at anbefale, at du gør noget, som jeg ikke selv har gjort. Så jeg kommer ikke til at foregive og coach dig til en 30-ganges forandring, når jeg selv kun har oplevet en 10x forandring over et år. Altså gået fra min årlige omsætning til min månedlige omsætning på et år. Det har jeg gjort af adskillige omgange, men jeg kommer ikke til at hjælpe dig med en 30x forøgelse, når jeg kun selv har skabt 10. Alright, giver det mening? Og så er der den her underlige accent. Altså er Anders amerikaner, eller er han dansker, eller hvad er han? Jeg har dobbelt statsborgerskab. Jeg er halv sønderjyde og halv amerikaner. Så fik vi den parkeret. Og den sidste elefant, inden vi går i gang, det er, hvad prøver Anders på at sælge mig? Jeg kommer til at sælge dig på dit potentiale hele ugen igennem. Jeg kommer til at levere et komplet system hele ugen igennem, så du kan anvende lige med det samme og bruge til at skabe resultater med. Vi havde en gut, Jesper, der har været med i flere af vores challenges, og han nævnte det i sidste uge. Han var med sidste år til en business challenge. Han sagde en idé, og det er en af de idéer, vi kommer til at arbejde på i dag. Den ene idé, sagde han, var stærkt bidragende til, at han kunne gå fra 2 millioner i omsætning om året til tæt på 10 millioner i omsætning på ganske kort tid. Altså. Så har det her værdi? Absolut. Så jeg kommer til at sælge dig på dit potentiale hele ugen igennem. Skulle du have lyst til at gå skridtet videre med os og få noget hjælp til implementering, så har du selvfølgelig den mulighed. På torsdag der får du mulighed for at booke et opkald med vores team og ansøge om et opkald for at se, om du kvalificerer til at arbejde med os. En af de 27 pladser, vi har i vores businessbilder. Du kan vælge at tage imod muligheden, og du kan vælge at lade være. En ting er helt sikkert, jeg er committed til at give det bedste, jeg har inden for den tid, vi har sammen. Og jeg kommer ikke til at holde noget tilbage. Så jeg ved, du har den her oplevelse af at have lyttet til nogen. Du sidder med en følelse af, at den, du lytter til, foregiver og prøver at lære dig noget, imens de prøver at sælge dig noget. Jeg hader selv den følelse. Det kommer ikke til at ske her. Jeg kommer til at give dig det bedste, jeg har inden for den tid, vi har sammen. Det er min commitment til dig. Hvordan lyder det? Er det fair? Janni, det gælder alle brancher. Du kan bruge de her principper i stort set alle brancher. Altså vores deltagere, det er et meget bredt spænd. Altså fra terapeuter, foredragsholdere, servicebaserede virksomheder, håndværkere, tandlæger, advokater. Principperne er de samme, fordi vores sind fungerer på samme måde, Janni. Vi er programmeret på mange forskellige måder, men måden, hvorpå vi ændrer på den programmering, er præcis den samme. Giver det mening? Håber jeg. Super godt, Emma.
Bjørk siger, jeps, det glæder mig. Så godt. Så lad os dykke ned i det. Lad os lige prøve at fordele min skærm her. Hvorfor er det, at vi så ikke har de resultater, vi ønsker? Før at vi begynder at tale om, hvor vi skal hen, er vi nødt til at begynde at forstå, hvorfor vi er, hvor vi er. Og det kan godt blive en lille smule ubehageligt, når vi begynder at fokusere på det på den måde, men det er altså ikke desto mindre essentielt, som jeg ser det. De fleste har ikke en... tak for det, Camilla. Du er meget værdsat. Og frisør også. Yes, det er rigtig sigende. Frisør, klinikejere. Ja. Et meget bredt spænd. Så den her ene idé forandrede alt i mit liv. Da Bob Proctor spurgte mig, Anders, er vi enige om, det er dit sind, der giver dig dine resultater? Så måtte jeg jo sige, ja, det er vi. Og så sagde han, Anders, hvordan ser dit sind ud? Og jeg kunne ikke svare på spørgsmålet. Han sagde, du har ikke en forståelse af dit sind. Du kan ikke se et billede af dit sind. Derfor er der forvirring. Og hvis der er forvirring herinde, så er der forvirring derude. Og så tegnede han det her lille diagram på en serviet, da vi sad sammen i Las Vegas og havde te. Han sagde, den her figur ændrede mit liv. Den har ændret millioner af mine deltagers liv. Den har ændret virksomheders omsætninger i milliard-dollars-klassen. Og jeg sad sådan og tænkte, det kan da ikke være så powerful. Hvad sker der? Altså, er det sådan lidt halvtosset det her? Men efter at have forstået det her bare en lille smule bedre, jamen så må jeg konstatere, at det rent faktisk er så powerful. Fordi det handler om, at vi skifter din identitet i løbet af den her uge. Og hvis du falder i fælden, der hedder, kan jeg huske informationen, så gå tilbage og se lektionen igen. Så har vi misset pointen. Det handler ikke om at forstå det her. Det handler om at blive til mere. Så vi har det bevidste sind øverst, det underbevidste sind nederst, og så har vi den fysiske krop, vi bor i. Proportionelt er sindet meget større end kroppen. Sindet udtrykker sig igennem kroppen. Så vi har den viden, vi nu har, som ligger her i det bevidste sind. Men så har vi dine vaner, dine mentale vanemønstre, som ligger på det underbevidste plan, og de afgør altså 95-98% af din adfærd. Din adfærd, som kroppen engagerer sig i, og det er den adfærd, der giver dig dine resultater. Okay? Så det vi arbejder på her, det er skifte identiteten. Identitet skulle der stå. Her, den mentale identitet. Det kommer til at afgøre dine vaner. 2. Og det kommer 3 til at give dig dine resultater. I den rækkefølge. De fleste mennesker arbejder udefra ind. De kigger på resultaterne og siger, at der skal mere strategi til. Vi skal regne os frem til. Vi skal vide noget mere. Vi skal tvinge os selv ud i en forandret adfærd. Og det er klart, de misser pointen gang på gang på gang. Og de går glip af bogstaveligt talt millioner i omsætning. Uvidenhedsskatten er enorm, altså. Og den kommer vi til at tale om lidt senere. Så det er 3 trin. Mindset, vanemønster og adfærd. Så i dag handler det om, at du får skabt dit kvantespringsmål, og får integreret det her kvantespringsmål. Og du kommer ikke til at tro på det i starten. Jeg troede da ikke på, at jeg kunne det, jeg laver i dag. Da jeg talte med Bob om det i starten, han sagde, hvad vil du virkelig gerne have, Anders? Så jeg vil jo gerne ud i verden og hjælpe millioner af mennesker og skabe frihed og så videre, men jeg ved ikke hvordan. Han sagde, du behøver da ikke vide hvordan, men du kan. Det troede jeg ikke på, men jeg troede på hans tro på, at jeg kunne. Han sagde, hvis du gør præcis som jeg fortæller dig, så kan du have alt det, du ønsker. Det troede jeg heller ikke på, men jeg troede på, at han troede på det. Så jeg satte min logik til side for en gang skyld, og begyndte at tænke på en anden måde. Og det er her, jeg vil anbefale, at du læner dig ind og begynder at tænke på en anden måde, når det kommer til din målsætning. Vi taler om mål nu. Vi skal have en retning. Hvis ikke vi har en retning, så driver vi som et skib uden et ror. Og der er så mange virksomhedsejere derude, eller kommende virksomhedsejere, som starter ud med et behovsmål. Det var det, jeg gjorde. Bob spurgte mig, hvad vil du, Anders? Jamen, jeg skal også bare af med min gæld. Og skylde $50.000 væk i dum forbrugsgæld. Så det var mit mål, at komme af med gæld. Og så rystede han på hovedet og sagde, Anders, gældfri er stadigvæk 0. Og så grinede han. Og det var sådan, nå ja, det tager den samme energi at komme af med gæld, som det gør at omsætte for 100 millioner. Præcis den samme energi. Det er de samme mentale værktøjer. Det er det samme paradigme, du skal arbejde med. Så hvorfor sætter vi et behovsmål? Fordi vi ikke ved bedre. Vi ved ikke, vi ikke ved. Vi er ubevidst inkompetente. Det var der, jeg startede. Ubevidst inkompetent. Du går fra ubevidst inkompetent til bevidst inkompetent. Nu er du bevidst om, at du er inkompetent på området. Du er bevidst om, at der er et potentiale, du ikke har fået udledet. Du er bevidst om, at du godt kunne gøre bedre. Du har bare ikke gjort det endnu. Så bliver vi bevidst kompetent. Nu tager vi kontrollen, vi begynder at udvikle os selv, og vi bliver bevidst kompetente på et bestemt område. Og til sidst så når vi til et punkt igen, hvor vi er ubevidst kompetent. Vi skal ikke tænke over at skabe succes længere på et bevidst plan. Succes er en del af autopiloten. Okay? Så vi har A, B og C-mål. De fleste mennesker sætter et A-mål, hvad de ved, de kan. Og så bliver vi inspireret med en YouTube-video eller noget andet, ikke? Og så går vi videre til, hvad vi tror, vi kan. Og især virksomhedsejere, så snakker vi om 10-15% vækst måske, ikke? Hvad vi tror, vi kan. Hvis den her investor kommer ind og
de her samarbejdspartnere, det her sker, det her produkt lanceret, så kan vi. Og der er jo ingen inspiration, der er ingen udvikling, så de fleste bouncer fra A til B, og så bouncer de tilbage igen til A, fordi der er ikke nogen support her. Familien tror ikke på, at du kan. Der er ikke nogen i dit miljø, som har været der før, så det er klart, at det er fristende at gå tilbage til, hvad vi ved, vi kan. Men det kræver, for at du bringer mere af dig til overfladen, og for at du får skabt det kvantespring, du absolut fortjener, så er det essentielt, at du når til C-målet, hvad du virkelig ønsker. Altså, som I virkelig ønsker. Og da Bob blev der længe nok, og fik mig til at spytte ud, hvad det var, jeg virkelig ønskede, så var det at hjælpe millioner af mennesker på verdensplan til at leve bedre, rigere og mere fyldestgørende liv. Omsætning er bare en målestok for, hvor meget service du yder. Alright. Hvad vil du absolut elske? Hvad skal der stå på din gravsten, når du ikke er her længere? Jamen, næste år bliver anderledes. Jeg har ikke lige sat mit mål endnu. Jeg skal nok bare lige... Nej, altså, stop op, tag en dyb indånding og tænk. Tænk her. Tænk. Næste år bliver en kopi af i år, hvis ikke du ændrer det program, der ligger i din underbevidsthed. Der er 2 slags mennesker, som jeg ser det. Dem, der lader deres standarder dale til at matche den nuværende omstændighed, den nuværende omsætning. Så er der dem, der løfter deres standarder op til at matche den indkomst og den omsætning, de ønsker, og den service, de ønsker at skabe i verden. Jeg ved godt, hvilken kategori jeg helst vil være i. Altså. Så du kan ikke vide, hvordan, men du er nødt til at blive klar på målet. Hvordan bliver synligt undervejs. Okay? Så lad os... Det, der også handler om her i dag, det er at hjælpe dig med at rumme ideen om et kvantesprigsmål. Der er mange, der siger, Anders, du får mange til at tænke 10x, men det er jo bare fantasi. Ja, selvfølgelig er det fantasi. Det er der, hvor alting starter. Altså, Wright-brødrene havde en fantasi om at bringe os i luften. Derfor gjorde de det. Altså, alle de gennembrud, der er sket i verden, er skabt af mennesker, der har fantasi nok til at tænke på et outcome og et mål, de vil elske. Men for at du kan acceptere det kvantesprigsmål, så er der nogle psykologiske skift, der er nødt til at finde sted i dit sind, for at du får en større forudsætning, for at forudsætningen er større, for at du rent faktisk får det bragt til fysisk virkelighed. Giver det mening så far, det her? Så vi taler ikke om, hvad du har brug for, vi taler ikke om, hvad der er logisk, vi taler om, hvad din sjæl kalder på. Hvad vil du absolut elske? Din virksomhed er bare et udtryk for dig. Og din virksomhed kan kun gøre det så godt, som du gør det. Og til jer, der har spørgsmål, send dem gerne igennem undervejs. Teamet holder øje med dem, og så skal vi nok opsummere så mange, som vi kan her, inden vi runder af. Så et spørgsmål til dig. Super godt, Jannik. Super godt, Emma. Troels, godt at se, du er med. Et spørgsmål til dig. Nu vi taler om kvantespring. For mange virksomhedsejere vil det være et kvantespring at nå deres første million. Vil du sige, det var en succes, hvis du nåede din første million? Bare lige lad mig det vide i chatten. Så godt, Bjørk. Anne siger bestemt. Super. Vil du mene, at det var en succes, hvis du nåede din første million? De fleste vil sige ja, det vil jeg se som en succes. Men spørgsmålet er, hvor lang tid tog det dig at nå den her million? Det er faktisk det bedre spørgsmål. Hvor lang tid tog det dig? Så succes er ikke kun mål i omsætninger og i størrelser og i de ting, man så kan give mere til, velgørenhedsorganisationer osv. Noget af det, der får mig op om morgenen og i gang, er det bidrag, vi kan gøre til velgørende formål i høj grad. Det handler om cirkulation. Men de fleste vil sige, ja, det er en succes, når jeg når min første million. Men igen, spørgsmålet er over hvor lang tid. Tog det dig 10 år? Knap så meget, vel? Tog det dig 5 år? Hvad med et år? Okay, nu begynder det måske at ligne noget. Jeg har aldrig tjent mere end $250,000, eller 250.000 kroner om året. Omkring $40,000. Det var det meste, jeg nogensinde havde tjent på et år. Og Bob spurgte mig, Anders, hvad vil du absolut elske? Jamen, så vil jeg hjælpe de her millionervis af mennesker, og jeg vil lave min årlige indtægt om til min månedlige. Det vil sige, at jeg gik fra 40.000 om året, som det var det meste, jeg nogensinde havde tjent, til 750.000. Det var mit mål. Kunne jeg acceptere den idé? Nej, det gjorde jeg da ikke. Jeg troede da ikke på det. Men jeg satte målet. Og han sagde, hvis du gør præcis, som jeg fortæller dig, så kan du have alt det, du ønsker. Jeg troede ikke på det. Men han sagde, bare gør, som jeg fortæller dig. Lad være med at stille spørgsmålstegn ved det. Gør det alligevel. 11 måneder senere havde jeg genereret $750,000. Jeg havde lavet min årlige omsætning om til min månedlige omsætning på 11 måneder. Det var så chokerende et resultat, jeg havde svært ved at forstå, hvad pokker der skete med mig. Men jeg kunne se, at alt i mit mindset havde ændret sig. Det var ikke det, jeg gjorde. Det var måden, jeg tænkte på. Så sagde han, kan du lave det resultat på et år, kan du også tage det over 1 million. Så nåede vi det. Så sagde han, kan du nå 1 million på et år, Anders?
guess what, så kan du også nå 1 million på en måned. Det tror jeg da ikke på, man kunne. Igen, men han sagde, at du kan kollapse tidsrammen. Det handler ikke om, hvor hårdt du arbejder. Det handler ikke om, hvor hurtigt du løber. Det handler om, hvilket serviceniveau du arbejder fra. Og det er en af de idéer, vi kommer til at arbejde på i dag også. Og han sagde igen, gør du præcis som jeg fortæller dig, så kan du nå 1 million på en måned. Så nåede vi 1 million på en måned. Jeg arbejdede ikke hårdt. Jeg havde mere tid til mig selv. Der var mere overskud. Så vidste jeg jo godt, hvad han ville sige. Kan du nå 1 million på et år? Kan du nå 1 million på en måned? Så kan du også nå 1 million på en dag. Ja, det havde også svært at acceptere igen. Men så nåede vi 1 million på en dag. Og jeg tænkte, altså, den konklusion må være, at det er nemmere at tjene og omsætte for mere på kortere tid, end en lille smule på lang tid. What? Det var så omvendt af alt, hvad var blevet fortalt. Hvis jeg skulle have succes, skulle jeg være klog, jeg skulle have gået på de rigtige skoler, jeg skulle have kendt de rigtige mennesker, jeg skulle have adgang til de rigtige banker, alt det her. Indtil det havde jeg. Så jeg måtte konstatere, at alt det, var blevet fortalt, passede ikke. Så det her, altså målet er, at du omsætter for mere hurtigere. Lad mig lige se i chatten, hvis det her resonerer. Bare lige skriv ja i chatten, hvis du er committed til at omsætte for mere hurtigere, og lad tid være en del af ligningen. Tid er nødt til at være en del af ligningen. Og psykologisk kommer vi til at lave nogle gymnastikøvelser i dag, altså som ændrer din perception på det her. Det er nemmere at tjene mere på kortere tid, end en lille smule på lang tid. Meget nemmere. Alright. Helle siger, vildt nok, den skal lige lande i det øverste. Det skulle den også for mig, Helle. Jeg troede, det lød så vanvittigt for mig. Det var i modstrid med alt det, var blevet fortalt. Altså, og hele mit miljø, alle i mit miljø, sad jo fast. Alle arbejdede hårdt. Det var sådan, jeg var vokset op. Mine forældre havde flere jobs for at få tingene til at hænge sammen. Pernille siger, jeg er for fanden mega klar. Så godt. Godt at se dig, Pernille. Elsker, at du så kommer med det. Frank siger, det giver mening, men hvad uden større netværk? Godt spørgsmål, Frank. Lad os tage den op her sammen, inden vi runder af. Fordi jeg havde jo heller ikke et netværk. Der var ingen, der troede på mig. Når du starter ud, det er så interessant. I starten, jo, der kan der godt være en enkelt veninde eller ven, der siger, du kan godt, yes, selvfølgelig kan du. Men dagen efter, så er der altså ikke noget support der, vel? Fordi de har jo ikke sat den form for mål. Så hele den her lange periode undervejs, fra hvor du starter, til når du når dit første kvantespringsmål, der er ikke ret meget support. Men når du så når det, så kommer de alle sammen ud af skyggen og siger, vi vidste, du kunne godt gået. Hvor var de henne under hele rejsen? Ja, de sad selv fast i en model af deres liv, der ikke fungerede, så man kunne nok ikke regne med så meget support derfra. Derfor er community essentielt, derfor er det, efter min mening, essentielt at have en coach, en mentor, en der har gået vejen, som kan hjælpe en undervejs. Kan man gøre det selv selvfølgelig, men rejsen bliver nok unødig lang. Så lad os tage og sætte lidt flere ord på det her. Jeg er overbevist om, at det er nemmere, som jeg sagde før, at skabe en 10x forandring end en fordobling. Fordi når du går efter 10x-mål, et kvantespringsmål, lad os nu sige, at du går fra at lave din årlige omsætning til din månedlige omsætning, eller hvis ikke du startede nu i din virksomhed, tag det mest, du har tjent på et år, og lad det være din månedlige indtægt. Lad det være dit mål. Når du gør det, så går du fra en behovsenergi til en ønskeenergi. Og nu taler vi om energi, vi taler om, og nu bliver det måske lidt fluffy for nogen, vi kommer lidt mere ind på det på onsdag, men vi taler om energi. Alt i den her verden er energi. Din krop er en bunke molekyler i en høj energifrekvens. Ifølge kvantefysik, så er der et multivers, vi lever i, hvor uendelige virkeligheder eksisterer side om side. Så du kan connecte med enhver form for virkelighed, du vil elske. Og når du træder ind i den energi, der repræsenterer dit ønskemål, så kommer der en anden form for sådan brændende ønske bag det. Der kommer en anden form for inspireret energi bag det. Derfor er oddsene for at du når det meget større. Så et 10x-mål er kvalitativt. 10x, nu skal du fokusere på kvalitet. Kvalitativt. Og en 2x forøgelse, den er kvantitativ. Altså, der handler det om at gøre mere af det samme og gøre det noget mere. Kvantitativt og kvalitativt. 10x i et helt andet værdiniveau, hvor du fokuserer på kvalitet, du fokuserer på dybere, ikke bredere. En fordobling, det er mere arbejde, løb noget stærkere, arbejde fra samme værdiniveau, og så håbe på, at vi når lidt bedre resultater. Kan man gøre det? Ja, helt sikkert. Men vi skal have disassocieret tid og omsætning fuldstændigt. Altså tid, for de fleste mennesker har altid været lige med omsætning. Vi har hørt det hele vores liv, ikke? Tid er lige med penge, tid er lige med penge. What? Tid er da ikke lige med penge. Hvad er det for en løgn, vi er blevet fodret? Det er nok den dyreste løgn, vi er blevet fodret, ikke? Tid er da ikke lige med penge. Tid er da væsentligt mere kostbart, end penge nogensinde kunne blive. Mere tid med familien, altså. Mere tid med de mennesker, vi holder af.
det vil altid være mere kostbart. Men vi har lært os et lighedstegn mellem tid og omsætning. Så det vil sige underbevidst, så løber du stærkere, arbejder hårdere, bruger flere timer i håbet om, at du omsætter for mere. Jeg havde en deltager, som forleden sagde, da jeg spurgte hende, hvad er dit succeskriterier? Hun sagde, en fuld kalender. Det lyder som tortur for mig, altså. Så nej, mere tid er ikke lige med bedre resultater. Mere tid er lige med at sende sig selv på kirkegården lidt før. Det er der ingen grund til. Alright. Så lad os nu, og for at vi ligesom kan ændre vores perception her, fordi der vil også være en del af dit paradigme, der siger, at jeg er ikke så værdifuld, det jeg laver, jamen det kan man ikke. Jo, behovet er der. Du er bare ikke bevidst om endnu, hvordan du får solgt på et højere niveau. Så nu du har sat dit kvantespringsmål, du har sat din 10x forøgelse, så vil der komme en del af dit underbevidste paradigme og siger, er jeg nu god nok, jeg kan ikke tage så meget for det, du tager ikke noget, du cirkulerer midler, du tager ikke noget, man tager ikke noget fra nogen. Den skal vi helt ud på, den illusion skal køre så langt ud på mødingen, at vi ikke kan lukke den længere. Altså, vi cirkulerer energi, vi giver folk mulighed for at få noget hjælp i forhold til det, de mener, de har brug for. Så lad os nu sige, at du hjælper en, nu kender jeg ikke din branche, men din indkomst og omsætning er lige med 3 ting. Behovet for det, du laver, din evne til at udfylde behovet, og den sværhed, der er i at skifte dig ud. That's it. Behovet for det, du laver. Skulle du opfinde behovet? Nej, det er der allerede. Din evne til at udfylde behovet. Hvor god er du til at udfylde behovet? Bliver du bedre hver dag? Jeg har lavet en commitment til mig selv resten af mit liv. Jeg skal forbedre mine evner hver dag. 3. Den sværhed, der er i at skifte ud. Tager du fat på 2'eren, så tager 3'eren sig af sig selv. Du bliver sværere at skifte ud. Det bliver sværere at erstatte. Det vil sige, at din aktiekurs går op. Alright. Vi havde en deltager, Lisbeth. Hun lærte at gå fra 100.000 om måneden til 1 million om måneden i omsætning i hendes klinik, som i dag er blevet til kun en klinik, et stort dyrehospital. Var det værd? Hvad mistede hun ud på ved ikke at leve sit mål? Hun betalte livet 9 millioner om året ved ikke at leve sit mål. Altså, så du betaler en enorm pris lige nu ved ikke at sætte et drømmemål, sætte et kvantespringsmål. Giver det mening det her? Steffi, okay, så er du en af dem, jeg lige talte til nu her. Alright, lad os lige bakke op en gang. Hvis du er en af dem, der sidder og tænker, at det er ikke så meget værd. Du skal ikke fokusere på indholdet. De fleste fokuserer på processen, på indholdet, på proceduren, på alt det deres mulighed indeholder. Og folk er ligeglade. De eneste, der synes, det er hyggeligt, er nok vores mor. Og that's it. Resten sidder og tænker på, hvad får jeg ud af det? Hvad får jeg ud af at købe ind på den her løsning, program, proces, produkt, hvad end det nu er? Du tilbyder, de fleste sælger indholdet. Du skal sælge effekten af indholdet. Lad os nu sige, at jeg hjælper en med at overvinde stress eller angst eller noget andet. Og de har fået et helt nyt liv ud af det. De har fået et nyt job, de har tiltrukket en ny partner. Det er svært at putte et tal på, hvad det har været værd. Men jeg kan huske, at jeg spurgte en gang, hun havde fået lavet et nyt tag også og købt en ny bil i samme sammenhæng. Og jeg sagde, den forandring, du oplevede indeni, var den mere eller mindre værdifuld end din nye bil og dit nye tag? Hun sagde uden tvivl, var den meget mere værdifuld end alle de fysiske ting, jeg købte. Hendes hus eller taget og bilen havde vist kostet 500.000. Hun sagde, at jeg betalte det samme for den forandring. Alright. Når prisen så er 10 gange så lille, og når effekten er 10 gange så stor som prisen, så er prisen jo altid god. Så du skal ikke sælge indholdet, du skal sælge effekten. Og hvis effekten af det, du sælger, er 10 gange så værdifuld som prisen, så er prisen altid god. Du kan mennesker sige, at mine priser er et udtryk for den værdi, jeg laver. Det burde det ikke være. Den værdi, du leverer til verden, bør være 10 gange så stor som dine priser. Og så er der nogle måske produkter og ydelser, der er lidt svære at kvantificere end andre. Men så må man gøre sig det nu med af og tænke det igennem. Altså. Så lad os nu få din underbevidsthed til at relatere lidt bedre til dit målkort. Okay? Så lad os nu lave lidt millionærmatematik og bryde det her ned af lad os lære at gamble på os selv for en gang skyld. Jeg boede i en by, der hed Las Vegas. Der er på hele verden fløj til Las Vegas for at gamble på alt andet end sig selv. Hvor er det dog tosset? Så lad mig gamble på os selv for en gang skyld. Alright. Nu bruger vi bare et tal så som 1 million. Altså det er jo bare et tal. Vi kan også sige 10. Men det er bare for at illustrere en proces her, som gør det lidt nemmere for din underbevidsthed at acceptere. Hvordan når vi 1 million? Jamen,
Vi sælger 10.000 enheder af 100 kroner. Det er en måde at gøre det på. Du kan også sælge 1.000 enheder af 1.000 kroner. Det er også en måde at gøre det på. Du kan sælge 100 enheder, nu bliver det en lille smule sjovere, ikke? Af 10.000. 10.000 kroner. Du kunne jo også måske sælge 10 løsninger, som hver i værdi overstiger 100.000. Så er prisen stadigvæk god. Vores udfordring er, at vi har aldrig lært at kvantificere vores løsning ordentligt. Så vores underbevidsthed er svært ved at acceptere et mål om 250.000 om måneden. Det har din underbevidsthed sikkert svært ved, når du har arbejdet med et gammelt paradigme i din virksomhed, der hedder tid er lige med penge, og du sætter dine tider, dine sessioner, din klippekort og alt det her. Du sætter bare mere din tid, mere din tid, mere din tid. Der er ingen, der drømmer om mere din tid. Var der en, der sagde til mig engang. Det de drømmer om er effekten af den tid, vi bruger sammen. Og der er ikke nogen her, der vil sige, jeg vil bare ønske mere Anders' tid. Nej, du vil ønske hurtigere resultater. Og ikke mere af min tid. Mit job er ikke at få dig til at bruge mere tid med mig. Mit job er at få dig til at nå dine mål hurtigst muligt. Alright. Resoner det her. Og vi kommer til nu at arbejde på, og nu den idé, som jeg kommer til at arbejde videre med dig på her om et øjeblik, det er den, som Jesper brugte, som gav ham det boost i omsætning, hvor han gik fra 2 millioner, eller det var stærkt bidragende, som han sagde, til at han kunne frigøre sig selv og gå fra 2 millioner i omsætning til omkring 10 på relativt kort tid. Men det er bare rigtig vigtigt. Jeg har taget det her med den her gang for at få dig til at tænke anderledes omkring tal. Vi ser på et tal, og vi synes, at det ser stort ud. Men hvad er stort? Brug loven om relativitet til din fordel. Noget, der har gavnet mig så meget på min rejse, det var at sige, at det er kun 1 million. Jeg tror, det lød fuldstændig forrygt. Jeg har aldrig nogensinde... Altså, jeg kendte ikke nogen med 1 million. Hvis jeg tog 10 af mine venner dengang og satte dem sammen, var der ikke nogen af os, der kunne komme op med 1 million. Altså. Men jeg begyndte at bruge relativitet, lån om relativitet til min fordel, ved at minimere min million, og sige, det er bare 1 million. Det er bare 1 million om året. Og fordi jeg begyndte at sige, det er bare, så begyndte jeg at se det fra et større sted. Jeg husker Bob sagde engang, jeg sagde til ham, det ser godt nok stort ud. Han sagde, få det til at se småt ud. Og ja, du ser det fra nuværende perspektiv. Dit gamle selvbillede ser på det tal som værende stort. Sandheden er, det er bare. Det er måden, du ser det på, der gør det til det ene eller det andet. Så nu tager dit kvantespringsmål, og du kigger på det, og du får det ned på papir. Gå tilbage og se den her lektion igennem et par gange, og relater til det med ordet, det er kun. Det er kun 1 million. Det er bare et tal. 1 million i dag er ikke ret mange penge. Altså. Så lad os nu sikre os, at vi får det her forankret. Så hvordan får... jeg siger, det virker så simpelt, når det kommer fra dig. Har jeg vist overkompliceret det lidt i mit hoved, men det gør de fleste. Du er din egen største udfordring og din egen største mulighed i en og samme. Mit job er at hjælpe dig forhåbentlig til noget klarhed den her uge. Fordi sandheden er, intet bliver dynamisk, før det bliver klart. Intet bliver dynamisk, før det bliver klart. Og vi skal altså have et klart mål først. Vi skal have vores mål skrevet ud på et målkort. Og når jeg kigger på mit målkort, så er der en sætning på det her kort, som beskriver mit mål. Det skal vi have integreret for dig, så din underbevidsthed kan begynde at forstå det. Nu skal vi begynde at tale underbevidsthedens sprog. Den taler i billeder, i lyde og i følelser. Den taler ikke i ord. Selvfølgelig er der ord på et målkort. Det er de ord, vi har sat sammen, som giver os en sætning, men det er jo bare teknisk set bogstaver på et kort. Målet eksisterer i din underbevidsthed. Ja, og det er altid nutidsformat. Jeg er så glad og taknemmelig nu, hvor jeg har skabt min virksomhed. Jeg omsætter for. Vi har hjulpet så mange, og så videre. Det er således 1000 tak. Og igen i morgen kommer vi til at høre, og vi gør det lidt anderledes i den her uge til dig, der har været med før. Vi tager nogle flere sådan live succeshistorier med ugen igennem. Og i morgen kommer vi til at høre fra en gut, der hedder Mark. Og han på ganske kort tid, som en del af vores proces, omsat, jeg tror det var omkring 700.000 for på et par måneder. Altså, I kommer til at høre det fra ham i morgen live, men han accepterede bare en ny idé, et nyt tal, og han så det ikke som værende stort. Han så det bare, og hans underbevidsthed begyndte at acceptere en ny idé om, hvad han er i stand til at skabe. Okay? Så lad os lige tage et hurtigt kig på det igen. Så hvor er dit mål henne? Nu kigger vi på dit sind og din krop. Vi skal have din krop til at agere anderledes og til at skabe nogle nye resultater. Det vil altså sige, at du først tager din fantasi her og din vilje, 2 mentale værktøjer, og bygger ideen om dit ønskemål her på et bevidst plan. Og det er forhåbentlig den her 10x forandring. Hvor lever det mål lige nu? Det lever på et bevidst plan. Du tror ikke på det endnu, det er jeg med på. Men sat det alligevel. Jeg troede da ikke på, at jeg kunne, da jeg satte mit. Men jeg troede på, at min mentor tro på, at jeg kunne. Så hvis ikke du tror på dig selv lige nu, så lån min tro på dig, for jeg ved, du kan.
Vores sind, dit og mit sind, fungerer på præcis samme måde. Ja, vi ser lidt anderledes ud, vi bor i lidt forskellige kroppe osv., men vores sind er processen for, hvordan vi ændrer vores sind, er præcis den samme. Så er jeg ligeglad med, hvad der er sket, hvor mange udfordringer du har haft, det har intet med din fremtid at gøre, medmindre du tillader det. Så vi tager det her mål og integrerer det via gentagelse og de processer, som du får med i den her uge, så vil du lige så stille og roligt begynde at integrere det underbevidst. Din underbevidsthed er i alle celler i din krop. Og på en relativt kort stykke tid vil du opleve, at du går fra at skulle holde dit mål i live, til at over noget tid, så er det dit mål, der holder dig i live. Så er det dit mål, der får dig ud af sengen om morgenen. Det er dit mål, der får dig i gang. Det er mit mål, der holder mig i live. Gennem alskens udfordrende perioder har jeg haft dem. Yes, det har jeg troet, hvis bare jeg lærte at omsætte for mere, så forsvandt alle problemer. Det gjorde de ikke. Alle problemer blev ganget med 10. Men altså, jeg lærte noget i hvert fald. Og jeg kan huske, Bob sagde, Anders, succesfulde mennesker er ikke mennesker, der har lært at det er ikke mennesker uden problemer. Det er blot mennesker, der har lært at løse deres problemer. De er ikke så reaktive, som de var engang. De er mere skabende. Alright, så lærte vi at løse nogle nye problemer. Når det her mål bliver integreret, så vil din adfærd skifte, og du begynder at udtrykke nogle helt andre ting. Så lad mig lige vide, om ikke det giver mening det her. Det håber jeg. Lad mig lige se i chatten, om ikke det her giver mening. Vi skal stadig igennem et koncept mere, og det handler om værdiniveau. Til dig, som ikke omsætter for nok, til dig, som hele tiden har travlt og føler, du sidder fast, du arbejder ikke fra et højt nok værdiniveau. Og lad os nu tage et kig på det. De fleste virksomhedsejere, når vi bliver meget ærlige og åbne omkring det her, så er de faktisk ansat i deres egen virksomhed. De har taget et gammelt paradigme med sig fra det, de havde et arbejde, som hedder, at man skal gøre det hele selv. Og der er 5 værditrin. Og det nederste værditrin i den her verden, som jeg har identificeret, det er implementering. Det er her, hvor vi bliver betalt for et stykke implementeringsarbejde. Det er Eva, som kommer her og gør rent, for eksempel. Hun implementerer et stykke arbejde. Hun er en vidunderlig sjæl. Hun elsker hendes arbejde, men hun selvfølgelig sælger sin tid. Det er klart i form af hendes arbejde. Det er det, hun laver. Hun implementerer et stykke arbejde. Hun er super dygtig til det, men jeg kan godt forestille mig, at hun er træt, når vi når til weekenden. Det er her, hvor der ikke er ret meget kreativ energi. Det er mest fysisk arbejde. Fjerde værditrin, det er her, hvor du sælger uddannelse. Du har taget en længerevarende uddannelse, og du sælger viden med andre ord. Du sælger viden. Det er her specialiseret viden. Det er her ingeniørerne, lægerne, piloterne osv. hører til. Jeg havde en kammerat på et tidspunkt, som har studeret økonomi i mange år, og er nu ansat i en stor virksomhed, men han har studeret økonomi hele sit liv, og sælger stadigvæk sin tid på penge. Jeg kan ikke forstå det, men anyways. Det er her, hvor man sælger viden, man sælger specialiseret viden. Så er det 3. niveau, det er, hvor du sælger uddelegering. Delegering ud skulle der stå. Det er her, hvor du måske er manager, og du manager et team, og baseret på teamets performance modtager du lidt mere indkomst. Du skal i hvert fald sikre dig, at den virksomhed, du arbejder med, er vækstorienteret, sådan så din indkomst stiger, når virksomheden gør det bedre. Alle på mit team vinder, når virksomheden vinder. Vi vækster alle sammen med hinanden, og det er en vidunderlig følelse. Og det andet værditrin, det er her, hvor du arbejder på din kommunikation. Nu træder du ud af integration, og du træder op på et helt andet værditrin, hvor du som virksomhedsejer taler til et større publikum samtidigt. Det er her, skuespillerne hører til, de dygtige sælgere, de dygtige iværksættere, kunstnere. Du går fra at implementere produktet til at sælge produktet. Det er et identitetsskifte fra, jeg er XYZ til, jeg er virksomhedsejer, som ejer en virksomhed, der sælger XYZ. Kæmpe paradigmeskift, altså. Jeg havde en deltager på et tidspunkt, som sagde, bare det ene lille skift gjorde alt for en. Og så har vi det allerøverste værditrin, og det er altså her, hvor du sælger idéer. Det er meget lidt fysisk, det er stort set kun kapital og fantasi, du arbejder med. Du har en investeringsportefølje, du har nogle investeringsrådgiver, du får nogle gode idéer en gang imellem, du søsætter de her idéer via et team, og så er man videre til de næste idéer. Det her mest energetisk og spirituelt, hernede meget fysisk, og det er her de fleste virksomhedsejere sidder. Resonerer det her? Vækstorienteret. Jeg hørte det som et venstreorienteret, siger Dorte. Ej, vi blander ikke politik ind i det her. Og politik, altså Jesus. Alright, den parkerer vi lige. Nej, lad os lade være med at tage del i det overhovedet. Lad os bare holde fokus på vores egen
virksomhed og vores eget mindset. Der vil altid være crazy town ude i verden, og jo mere vi delagtiggør os i det, jo mere følger vi bare med. Lad være med at være den person. Hold fokus på dit mål i din virksomhed og din vækst. Da 2020 kom, og frygt blev solgt på verdensplan, og folk hævde det ned af hylderne og købte det, som var det på tilbud, der havde vi en virksomhedsejer i vores community, der sagde, det her bliver det bedste år nogensinde. Hele hans branche var lagt ned på global plan, og hans virksomhed var lagt ned, og efter at have haft 3 konkurser bag sig, så stiller han sig op og siger, det her bliver det bedste år, jeg nogensinde har haft. Jeg troede folk omkring ham, han var lidt halvtosset. Ja, jeg tror nok. Men jeg forstod ham. Jeg vidste godt, hvor han var på vej hen. Jeg var på vej det samme sted hen. Altså, det her år bliver det bedste år. Han rundede 2020 af med de bedste resultater, han har haft i 25 år. What? Han var den første branche i verden til at genåbne med de bedste resultater nogensinde. Sad han foran fjerneren og lod sig sælge på alt den her frygt. Nixon. Han har fokus på sit mål, og det samme kan du og jeg gøre. Så stop med at fokusere på, hvad der sker derude, og start med at fokusere på dig selv og din egen udvikling. Det vil jeg anbefale. Så din og min mission må være at gå herfra og hertil. Vi skal op på det her plan. Det er nøglen. Andet værditrin er det, du kan nå hurtigst muligt ved at bygge dit skillset op i forhold til at få dit budskab ud til et større publikum hurtigere. Du skal lære at kommunikere på en anden måde. Alright. Vi skal der ud af implementering. Hvordan kan vi få dig til at blive mere synlig over for et publikum, der allerede har behovet? Et publikum, købere, klientbase, et marked, som er bevidst om, at de har behovet. Der skal vi have dig op, og vi skal have dig derop hurtigere. Alright, så vi skal have dig til at sælge en vision for din virksomhed, i stedet for produkter, indhold og alt det, du kan. Der er ikke nogen, der synes, det er interessant, med undtagelse af din mor, og hun var der, da du tog uddannelsen, så alright, den kan vi godt parkere der. Sælg visionen i stedet for, sælg outcomeet i stedet for. Sælg effekten af det, du laver. Alright. Præcis, Helle. Så godt. Vi skal øge vores værdiniveau til verden, altså. Så, og inden vi går videre og taler om, hvordan vi får tingene integreret af værktøjerne fra i dag, så synes jeg lige, vi skal tage et pitstop, og så tage nogle af de spørgsmål, der er kommet ind her undervejs, og så tager vi opsummering, og så tager vi værktøjer til sidst. Så blev hængende. Min commitment til dig er, at du får svar på spørgsmål, du ikke engang vidste, du havde, når vi bringer fru Signe ind fra vores team. Hun er dygtig til det, hun laver. Hun er vores community manager, og ekstraordinær. Velkommen, Signe. Tak for det, Anders, og hej til dig, der ser med. Det er skønt at være med. Ja, sådan lige kort og formelt, så er jeg community manager og sørger for, at dig, der ser med, får en fantastisk oplevelse i den her uge og i hele Real Magic-regiet. Og Anders, vi har fået en hulens masse spørgsmål igennem, så jeg synes bare, vi skal kaste os ud i det, hvis du er klar til det. Lad os kaste os ud i det. Godt. Jamen, Lars han har skrevet, skal mål være i kroner, eller kan det være 12 klienter om ugen? Godt spørgsmål, Lars. Det kan være det ene eller det andet, så længe det er målbart, og så længe du har et prisleje for, hvad de klienter investerer hos dig, og du ved, at sammenlagt giver det dig den ønskede omsætning, så kan det godt være nemmere for dig at lade dig følelsesmæssigt involvere i at hjælpe 12 mennesker. Helt sikkert. Der er jeg meget med dig. Altså, jeg er svært ved at blive følelsesmæssigt involveret i et tal, men jeg har meget nemmere ved at blive følelsesmæssigt involveret i effekten af vores arbejde. Og når det er den, du fokuserer på, og du har kvantificeret det og lavet det forarbejde, jamen så vil effekten og omsætningen jo tage sig af sig selv. Så man kan sige, i virkeligheden, Lars, så sætter du et omsætningsmål, og så fokuserer du nu på at blive til mere rent servicemæssigt, og løfte dig selv op til det bevidsthedsniveau, som matcher det output, der hedder omsætning. Og så er du i mål. Og vi skal også huske på, at vi ikke sætter målet for målets skyld. Vi sætter målet for vækstens skyld. Vi sætter målet for at blive til personen, der når det bevidsthedsniveau. Omsætningen bliver et hyggeligt biprodukt, som gør, at du kan give mere til dem, du holder af. Så super godt spørgsmål, Lars. Tak for det. Og jeg springer faktisk lige lidt frem her, Anders, for jeg kan se, Lotte Meyer har lige skrevet i chatten, hvad hvis man ikke er interesseret i alt det, men bare i gåseøjne gerne vil have en lille forretning? Lotte, nu skal jeg bede om tilladelse til at coache dig lidt. Det håber jeg må, uden at vi tager det her for personligt. Tager man det personligt, så må man selvfølgelig også gerne gøre det. Men jeg håber i hvert fald, at man, hvis du er ikke den eneste, der tænker sådan, Lotte. Jeg tænkte selv på den måde. Jeg kan huske, en af mine mentorer sagde engang, da jeg havde sat sådan et behovsmål, hvis bare jeg lige har nået det her, så er det okay, så går det helt fint nok. Og han sagde til mig, hvor er du dog egoistisk? Og det sådan, what? Og han sagde, hvor er det dog egoistisk af dig? Du er kommet her til planeten med uendelig potentiale. Hvorfor holder du ikke fast i et 10x-mål, og så giver 90% væk, når du når det til?
Alright, så det handler egentlig ikke om mig. Det handler ikke om mine behov. Det handler ikke om, hvad har jeg brug for. Det handler om, hvad er det for en forskel, jeg kan gøre. Hvad er det for en forandring, jeg kan hjælpe med at skabe. Hvor kan jeg bidrage til mere. Der er nok en årsag til, at de mennesker, der når nogle af de rigeste mennesker i verden, de taber helt behovet for, altså de kaster sig over velgørende formål. Jeg tror, Berkshire Hathaway, hvad den hedder, ham fra Omaha, Nebraska herovre, Anders, du har lige siddet og lyttet til en podcast i dag med ham. Nå, anyways. Men han har i hvert fald doneret nogle af 90% af hans formue væk til velgørende formål. Ikke? Altså, det er ikke, hvad vi har brug for, når det er. Hvor kan du gøre en større forskel? Så hold fast i det her mål. Og så sikre dig, at du får Warren Buffett, tak for det. Yes, lige præcis. Så jeg er ikke fan af behovsmål. Jeg skal bare have en lille forretning, bare så det hele kan køre. Det hele er baseret på behov, Lotte. Det er ikke inspirerende. Det får ikke din sjæl op til overfladen på den måde, det kunne gøre. Det får dig ikke i live. Det er baseret på et behov, og behov er mangel. Det er en restriktiv energi, efter min mening. Og den er ikke sund. Det er ikke sundt at gå efter behovsmål. Så jeg vil opfordre dig til virkelig at prøve at udvide sindet og spørge dig selv, hvad du absolut vil elske. Ikke kun for din egen skyld. Tak for det, Anders. Så har Mads spurgt, hvad hvis man selv er begrænsningen? Altså man skal lave det hele i sin butik. Jamen det er begrænsning, Mads. Det er præcis en udfordring, de fleste virksomhedsejere sidder med. Du skal ikke lave det hele selv. Det er når du tror, du mindst har råd til at høre hjælp, du har allermest brug for det. Fordi du giver dig i kast med alt det, der ikke flytter nålen. 20% af dit input giver dig 80% af dit output. Du skal sikre dig, at du udelukkende, eller tæt på udelukkende, beskæftiger dig med ting, som flytter nålen allermest. Jeg troede ikke, jeg havde råd til at hyre min første assistent Lisa, da jeg hyrede hende. Men som Bob sagde til mig, du har ikke råd til at lade være, Anders. Fordi du sidder med hele tallerkenen lige nu. Du skal have frigjort dig selv til at øge dit værdiniveau, så du kan servicere flere mennesker samtidig på et højere trin. Så det kan være, der skal en investering til, Mads. Det kan være, du skal løbe lidt stærkere og skabe lidt ekstra omsætning for at kunne nå og hyre nogen, men du har brug for hjælp. Det har vi alle sammen. Jeg kunne ikke gøre det, jeg laver i dag, uden et vidunderligt team. Altså, de laver ting, jeg aldrig i min livstid kommer til at forstå, hvordan man gør. Og jeg planlægger, at det skal forblive sådan. Altså, jeg skal kun lave det, jeg er god til. Ellers kan vi ikke nå vores vision som virksomhed. Tak for det. Så Anders, kan du sætte lidt flere ord på Franks kommentar, hvor han spørger, hvordan uden et større netværk? Du har ikke brug for et netværk, Frank. Du har ikke brug for et større netværk. Du har brug for et godt netværk. Og et godt netværk kan være en person eller to. Altså, jeg havde en mentor, jeg lyttede til dengang, og jeg måtte også parkere en masse venskaber midlertidigt. Jeg måtte parkere en masse familiemedlemmer, som ikke troede på mig. Så Frank, bare gå all in her. Gør det til en prioritet at være med hele ugen. Og på torsdag får du mulighed for at booke et opkald med vores team. Tag imod det. Tag imod deres hjælp. Det er helt gratis, det er fuldstændig uforpligtende, men de kommer til at hjælpe dig med nogle vinkler, som du nok ikke selv er bevidst om lige nu. Og det var noget af det, jeg gjorde i starten. Det var en ensom rejse, helt sikkert. Jeg følte mig meget alene, altså især i starten. Men det var der, hvor det var vigtigt for mig at skrue ned for indflydelser fra venner, familie og netværk, og op for input fra de mennesker, som rent faktisk var, hvor jeg ønskede at være. Selvom det var ulogisk, selvom jeg skulle igennem en masse frygtbarriere, så gjorde jeg det alligevel. Og jeg tør ikke at tænke på, hvor jeg ville være i dag, hvis ikke jeg havde gjort det. Altså. Så godt. Tak for det. Så har Mercedes spurgt, jeg tror, min givermentalitet blokerer for min forretningsrejse. Du kan ikke give nok, men du skal give på en bestemt måde. Det er klart, du skal lige tage iltmasken på først. Altså, loven om vækst er cirkulation, men vi skal give på en bestemt måde. Så det handler ikke om, at du giver hele farmen væk. Altså, du skal lige fylde batteriet op først, før du begynder at give til dem omkring dig. Helt sikkert. Men når det kommer til virksomhedsvækst, så skal vi typisk give værdi først. Det gør vi også. Vi giver værdi for tusindvis af mennesker. Ikke? Nogle tager imod vores hjælp på den lange bane, andre gør ikke. Og hvem der ikke gør, er fuldstændig ligegyldigt for mig. Så længe vi bare leverer værdi på det højeste niveau, jeg ved, vi kan levere. Og det er min commitment til jer, der er med her. Altså, vi kommer ikke til at holde noget tilbage. Vi kommer til at give det bedste, vi kan i den tid, vi har sammen resten af ugen. Og jeg vil også lige sige, at alle modulerne hænger sammen. Altså, de her episoder hænger sammen som en mosaik. Du kan ikke tage det ene ud af ligningen. Det er en komplet pakke, det her, som kan skabe et kvantespring altså i dine resultater. Så, alright, jeg ved, der kommer mange ting ind, Tine. Lad os prøve at speed op, så vi kan nå et par flere.
inden vi går i gang med takeaways og opsummering og værktøjer? Der er rigeligt at tage i hvert fald. Det Du har allerede svaret på Steffis spørgsmål. Hun skrev, har svært ved at se mit produkt er værd at købe. Og til opfølgningen af dit svar der, Anders, der skrev hun, ud over at hun synes prissætningen er ret svær. Men det er præcis det. I morgen kommer vi til at tale mere ind i det her med at konvertere klienter og værdisætning og så videre. Så lad os tage det med i morgen, tænker jeg, fordi jeg synes ikke, det er værd, altså, eller det er synd at prøve at presse det ind her, når det egentlig kræver, at vi kommer lidt dybere ned i det. Jeg synes ikke, jeg gør dig en tjeneste ved at prøve at presse det ind nu. Så lad os parkere den til i morgen, Signe. Men er du ikke sød lige at minde mig på det? Det vil jeg i hvert fald. Jeg lader være at slette den fra listen. Så har vi har faktisk nogle flere, Anders, der spørger ind. Både Janni og Tina har spurgt, om det her ikke kommer an på, hvad man sælger. Nej, det gør det ikke. Du skal lære at tænke i outcomes og i pakker, selvom du sælger services. Så skal du lave en mental justering, der hedder effekt og en løsning og en helt støbt løsning. Det kan du stort set bruge i alle brancher. Jeg havde en af vores vidunderlige deltagere, Linda, som er advokat. Hun havde virkelig svært ved den idé i starten. Hun kunne ikke se, hvordan, fordi hun er jo programmeret til at sælge tid, altså som advokat. Men i dag er hun godt i gang med at skabe et imperie med ejendomsinvesteringer og alt muligt andet, fordi hun har lært at tænke på en anden måde omkring hendes virksomhed. Og hun ejer en advokatvirksomhed i dag. Hun er ikke advokat. Selvom hun er advokat, så ser hun ikke sig selv. Hun ser ikke sig selv som advokat, der sælger sin tid. Så det kræver et radikalt skift. Jeg ved det. Men hold fokus. Altså, forbliv med et åbent sind. Præcis, og jeg kan sige, at Steffi, hun skriver her i chatten, men hvis der kun er 27 pladser, så skal man jo næsten være heldig. Steffi, heller det, der sker, når forberedelse møder en mulighed. Og det er ikke et fake nummer, vi bare har hævet ud bagfra. Altså vi ved, hvor mange vi kan onboard samtidig. Og det er tallet. Vi kommer ikke til at starte 28, altså. Så kommer de på en venteliste. Men der er en lille ansøgningsproces, og der er en samtale, man er nødt til at have med teamet, så vi også ved, at vi er et godt match, og vi kan hjælpe dig. Men vi tager samtalen med dig under alle omstændigheder, for at lære noget mere omkring dig, og se, hvordan vi på en eller anden vis kan hjælpe dig videre. Så mere om det, når vi når lidt længere hen i ugen. Tak for det, Anders. Kan vi nå et spørgsmål mere? Ja, et mere, Signe, og så skal vi lige igennem vores værktøjer og vores takeaways stadigvæk. Ja, og så vil jeg jo sige til dem af jer, hvis spørgsmål vi ikke har nået i dag, dem tager jeg altså med igen i morgen, så vi kan tage dem der. Men Anders, Annette, hun skriver, jeg sidder lidt fast i, at mit mål skal være økonomisk. Jeg vil gerne ændre min arbejdsform i stedet for. Arbejdsform? Jamen, altså økonomi er bare en god måde at måle det på. Der er så mange paradigmer forbundet med økonomi, så vi prøver at vise, at det skal i hvert fald ikke måles økonomisk. Hvis dit mål er vækst i en virksomhed, så er der ikke nogen bedre måde at måle det på end økonomisk. Altså din omsætning er en direkte refleksion af, hvor meget service du yder i verden. Derfor er det klart, hvis det er et personligt mål, vi har som at frigive vækst, så er noget helt andet, så er der nok ikke den her challenge, der er så brugbar for dig. Men jeg må formode, at du er her, fordi du har en virksomhed, du ønsker at vækse. Det er i hvert fald titlen på vores, eller du ønsker en kommende virksomhed, som du ønsker at vækst. Så derfor måler vi det i omsætning. Og så siger folk, at penge er ikke det vigtigste. Selvfølgelig er det ikke det. Penge er aldrig beregnet til at være det vigtigste. Men det er en målbar faktor for, hvor meget service vi yder. Så friheden er det vigtigste, efter min mening. Og kvaliteten af vores liv er afgjort af kvantiteten af vores oplevelser. Ikke? Så hvor mange flere oplevelser kan vi ikke have med dem, vi holder af, når vi måler det i omsætning og i vores bidrag til verden. Senere, det var mange gode spørgsmål. Og så vil jeg også lige huske at sige, kunne vi ikke få, vi har jo en chat, som vi bruger ugen igennem til at kommunikere med jer. Så Signe, kunne vi ikke lige lægge det link i chatten nu her, sådan, så dem, der er med live, kan få sig tilmeldt den chat? Det kan vi i hvert fald. Vi bruger jo den her chat til i stedet for at skrive i Facebook-gruppen, så er det lidt nemmere ved hånden til, hvis I har spørgsmål undervejs igennem ugen, eller andre ting, I har gerne vil lufte, så kan I altid skrive til os derinde. Vi tjekker derinde hele tiden. Det er så godt. Tak for det, Signe. Super. Signe, tak for det gode arbejde. Selv tak. Vi ses igen i morgen. Gør vi nemlig. Så i dag, jamen der fokuserede vi på, at nøglen til dit mål er ikke kun at tjene mere, det er at tjene mere hurtigere. Dine resultater er afgjort af dit værditrin, og ikke af den tid, du bruger på det. Det er en mental modsætning til den måde, de fleste er programmeret på. Og det tredje takeaway, og så tager vi opgaverne. Det tredje takeaway er, dit mål skal være noget, du virkelig vil elske at opnå. Og nøglen til det er at blive til personen, der opnår det. Nøglen er altså ikke omsætning, det er et biprodukt. Hovedformålet med et mål er at blive til personen, der når det. Og Signe har lagt linket i chatten her ind til vores chat. Linket i chatten til chatten, ja.
Det er rigtig sagt, Anders. Okay, tak. Som vi bruger ugen igennem, så få lige klikket på den og få dig tilmeldt vores chat. Så lad os tage opgaverne nu her. Så godt. Så opgaver til i morgen. Vi skal have dig til at fokusere på et målbart mål, og til dig, Lars, der spurgte om det før. Det skal være målbart, og jeg vil opfordre dig til at lade det være et mål, du ikke har opnået før. Noget, du heller ikke tror, du kan. Noget, du vil elske. Så den målskabelon, du skal bruge, kommer på e-mail bagefter. Vi sender en e-mail ud her, så snart vi er færdige, og der er links til målskabelonen med 13 tips fra Bob Proctor og jeg i forhold til målsætning og målopnåelse. Anden opgave til i morgen er at identificere, hvilket værdiniveau du befinder dig på nu her i forhold til trin 2. Og hvilke 3 ting, du skal give slip på for at øge dit værdiniveau. Det er så essentielt, altså din tallerken er allerede fuld formentlig, din kalender er redegjort for, budgettet er redegjort for. Du er nødt til først at give slip på det, der har med den tidligere version af dig at gøre, før du kan omfavne de ting, der har med den nye version af dig at gøre. Okay? Og den tredje opgave, og det er det her, der bliver en udfordring for mange, det ved jeg, men fordi det er en udfordring, bør du gøre det. Når du har dit mål på plads, på dit målkort, så tag et billede eller en selfie af dig selv. Du behøver ikke at dele dit mål, men bare del, at du har lavet dit mål med os. Og så lav et opslag i gruppen, og lad os vide, at du har dit mål på plads. Men hvis du er en af de modige, så del dit mål med os, fordi så kan vores resultatspecialister, Malte, Mikkel C eller Mikkel G, hjælpe med at give dig feedback på det. Det er essentielt, at vi får skrevet det på en bestemt måde, så din underbevidsthed har en bedre forudsætning for rent faktisk at integrere det her mål. Så tag imod vores hjælp. Du er her en årsag. Du er ikke her, fordi du ikke har andet at lave. Altså, du er her, fordi du ønsker at skabe et kvantespring. Og vi stiller os gratis til rådighed med al den her træning hele ugen, sammen med vores team, for at give så meget værdi, som vi overhovedet kan. Uden attachment overhovedet, altså. Bare med håbet om, at du vil tage imod så meget af det som muligt, så du oplever den mærkbare forandring i løbet af ugen. Alright? Så lav det opslag. Få dit mål på plads. I morgen kommer vi til at arbejde med, hvad der skal til, for at du kan få tiltrukket og konverteret de her klienter og kunder, du vil elske at arbejde med. Og i morgen kommer Mark, som jeg nævnte før, til at være med os live. Hans historie er super inspirerende. Og vær med og lytte til, hvad han har gjort for at nå de 700.000 på bare et par måneder, altså i hans nye virksomhed. Og onsdag, der handler det om, at du lærer at tjene det, du absolut er værd. Der kommer vi også til at stille mere skarpt på det her med målsætning, så du kan lære at sælge effekten af dit arbejde i stedet for din tid. Men det kræver et radikalt skift i dit selvbillede. Det kommer vi til at fokusere på onsdag. Torsdag, der skal vi undgå, at du falder i den her 1-til-1 fælde, hvor du sælger mere af din tid, og vi skal have dig til at sælge effekten og resultaterne i stedet. Og så får vi fredag stillet skarpt på nøglen til at sælge for mere hurtigere. Og den opbygning, jeg selv har brugt i form af konstellationen i min virksomhed, som har hjulpet os til at generere over de her 100 millioner på bare 5-6 år. Efterhånden relativt hurtigt, men ikke ved at løbe stærkere, ikke ved at arbejde hårdere, ved at øge service på et andet niveau, ved at omsætte for mere hurtigere i en bestemt opsætning, som du også kan lære, og den kan overføres til stort set alle brancher. Og så kommer vi også til at trække lod om nogle præmier på fredag, så der er der med hele ugen til en værdi af over 50.000 kroner for at motivere dig til at være med, fordi jeg ved, at du får mere ud af at være med live. Så tag en beslutning og vær med live. Det er min bedste anbefaling til dig. Vi er over tid. Jeg vil ønske dig en vidunderlig aften. Se det her på replay. Hold øje med din e-mail. Hold øje med din spam-map. Nogle gange lander det der. Så træk den e-mail tilbage til din inbox, hvis den er landet i spam, så din e-mail-udbyder kan se, at du ønsker vores e-mails. Okay. Det er ikke den, vi er, der holder os tilbage for det, vi ønsker i vores liv. Der er perfektion i det. Det, der holder de fleste mennesker tilbage, er alle de her mentale illusioner om, hvem de tror, de ikke er. Og dem får vi overvundet en af gangen hele ugen igennem mod de resultater, du absolut fortjener. Vi ses i morgen 19:30 til nedtælling og 20 til vores session. Tak for jer.